Det er no time, hvis du ser den her video, ikke? Så er jeg BQ over min YouTube-channel, der bare er BQ, ikke? Gør det der. Hvad er det? Efter ham. Han kan se det, så længe vi er tæt på. Han åbnede lige døren! Hvad? Hvad satan? Okay, drenge. Michael, er du klar? Det er nu. Kill that goddamn bitch! Dræb ham! Dræb dem! Dræb dem! Kill those bitches, man! Jeg har en pil, der går godt med. You're gonna die, bitch. You're gonna fucking die, man. Jeg har en pil til. Hold blød! Jeg prøver, men jeg dør. Og hvad dækker der? Hjælp mig! Rundt om. Kill ham! Hvem er Rune? Anders, kom og kigge om dit armersted. Er der noget, God damn it, no! Er han væk? Nej, han er stadigvæk Wonder Er det Wonder Man? Godt! Der er han! It's safe! Vin! Nej, for fanden! Vin! Ja! Vin! Victory! The pirate wishes to be your ally. If deny. Giv mig Se. Gulerødder. Nej. Jeg kommer ud, eller? Hey Nørgaard, du har ikke lavet det der med trekant. Nørgaard, du har ikke lavet det der med trekant endnu, vel? Gulerødder. Nej, Nørgaard, nu stopper du. Nu lader du Michael være. Send det lige til mig. Nørgaard, nu lader du Michael være. Så. Templer, altså. Jeg var ret sikker på, at Rasmus home, det var her omkring. Også det var det, jeg sagde lige før, da vi måtte diskutere med. Så sagde jeg, hans home er lige her. Ja, og så lige pludselig så var han her. Så kom han derfra. Ja, præcis, du havde ret. Han kom der. Det er det. Jeg kan ikke huske, om jeg havde set ham spawn der, men jeg kan huske, det var... Jeg havde i hvert fald en ansøgelse af det der. Jeg synes, jeg havde set det, men jeg kunne ikke helt sætte... Altså... Kender følelsen. Altså ikke ligesom med Wonder Man. Jeg så det med mine egne øjne. Der så jeg med mine egne øjne. Det er okay, Christian. Det er okay. Ja, det er okay, Christian. Det er okay. Altså, I forstår det. Ja, det er okay. Det er okay. Kender I godt det der? Ja. Bare rolig. Det er okay. Der sker ikke noget.